Hvad er Haribos hemmelige budskab? Hvad er danskernes yndlingsslik? Og er hvid chokolade i virkeligheden ikke chokolade? Få svar på dette og meget mere i denne video, hvor vi tager et kig på 10 ting, du ikke vidste om slik. Husk at se med til slutningen for at vinde et shoutout, men lad os så komme i gang. Fact nummer 1. Vi kender alle den søde, lyserøde sky på pind, kaldet Candy Floss. Men gæt engang, hvem der opfandt det. Det er nok den allersidste person, du vil tro. Det var faktisk en tandlæge, der var ansvarlig for at skabe en ny type slik. I 1897 gik tandlæge William Morrison sammen med en konditor for at udtænke en maskine, der omdannede sukker til bomuldslignende tråde. Det ligner jo bomuld, og derfor blev det også kaldt cotton candy på engelsk, altså bomuldslik. Fact nummer 2. Når man bare har lyst til at snakke lidt chokolade, kan det være, at man snupper sig en lille pose med M&M's. Vidste du, at de to M'er i M&M's står for Mars and Murray? Det er efternavnene på de to forretningsmænd, som udviklede de slik overtrukne chokolader. Det er dog ikke den eneste gang, at slik er opkaldt efter den skaber. Manden, der lavede Haribo, Hans Riegel, kombinerede de to første bogstaver i sit for- og efternavn med de to første bogstaver i sin hjemby Bonn i Tyskland. Resultatet blev Haribo. Noget andet underligt er, at den mest solgte chokoladebar Snickers faktisk er opkaldt efter en hest. Fact nummer 3. Os danskere elsker slik, og undersøgelser har fundet ud af, at Danmark er det land i verden, hvor befolkningen køber mest slik. Hver dansker køber årligt 6,6 kilo. Når indkøb af chokolade lægges oveni, kommer hver dansker i gennemsnit op på 12,3 kilo slik og chokolade om året. I perioden fra 2012 til 2018 er salget med sodavand steget med 24% til ca. 87 liter årligt for hver dansker. Så man kan i hvert fald sige, at os danskere har en sød tand. 73% af jer, der ser mine videoer, er ikke abonneret. Det betyder ikke at glemme af spændende videoer som denne, så subscribe da lige. Du får fede videoer hver uge, det er helt gratis, og så kan du altid ombestemme dig. Fact nummer 4. Det føles som om, at slik har været omkring for evigt. Det har i hvert fald fandtes hele mit liv, og mange år før selvfølgelig. Dog viser det sig, at slik faktisk er en smule nyere, end man skulle tro. Vidste du, at slik har været i butikkerne i kun 130 år? Indtil da lavede folk deres egen karameller derhjemme. Prøv at tænke på en verden uden vingummier, tyggegummi og frugtkarameller. Sikke en trist tid. Fact nummer 5. Den allermest populære slags slik er uden tvivl chokolade. Ordet chokolade kommer fra det æstetiske ord chocolatl, der betyder bitter vand. Et rygte siger, at den æstetiske konge Montezuma troede, at chokolade var magisk, og derfor drak han 50 glas flydende chokolade hver dag. Montezuma var eftersigende en stor og tørstig mand, men nogle folk er alligevel lidt skeptiske overfor, om historien virkelig er sand. Fact nummer 6. Du kender det sikkert godt. Eller du kan i det mindste huske det fra dengang du var barn. Det er umuligt at puste gode tyggegummibobler, før det er tykket godt og grundigt igennem. Hvorfor? Jo, det er fordi, at sukkeret i tyggegummiet ikke kan strække sig. Alt sukkeret skal derfor tykkes væk, inden man kan lave den der rigtig store boble. Fact nummer 7. Slik er altid godt i de rigtige mængder. I små portioner kan det være meget lækkert, men vi har nok alle sammen prøvet at spise lidt for meget slik, og pludselig få det en smule dårligt. Her er et gigantisk stykke slik, som intet menneske nogensinde vil kunne spise på én gang. Den her enorme vingummi-delfin blev lavet i Iran i januar 2022 for at skabe opmærksomhed omkring delfiners liv i havet. Den vejer 1,2 ton og er over 3 meter lang og 2 meter bred. Lad os bare sige, at selvom 10 personer begyndte at spise af den på samme tid, så vil det nok tage et par dage at trylle sådan et bæst væk. Husk at tjekke vores mest utrolige merch ud. Det er perfekt til de smarteste detektiver og de allerstørste dinosaurfans. Og glem ikke den kæmpe musemotte med UFO'er på, så husk at tjekke det hele ud med det første link i beskrivelsen. Fact nummer 8. Som jeg nævnte tidligere, er os danskere utrolig glade for slik. Men hvad for noget slik er vi mest glade for? Jo, der er faktisk blevet lavet en undersøgelse om netop dette, og resultaterne er følgende. Det viser sig, at os danskeres yndlingsslik rent faktisk er ferskner. De er altså også bare gode. Som det næsten mest populære slik har vi jordbær med sukker, så kommer engelsk vingummi, klikmix og til sidst chokofanter. Man kan godt forstå, hvorfor disse stykker slik er så elskede. Mine personlige favoritter er nok chokofanter, ferskner og sure æbleringe. Nummer 9. Der er nogen, der er til chokolade. Andre kan bedre lide mørk chokolade, og nogle er bare mere til hvid chokolade. Men vidste du, at hvid chokolade rent faktisk ikke er chokolade? Ja, navnet kan være meget bedragende, men det passer altså. Det er fordi, at hvid chokolade ikke indeholder kakao, som ægte chokolade gør. Og kakaoen er jo hvad, der gør chokolade til chokolade. Det viser sig, at over halvdelen af børn foretrækker chokolade frem for andet slik.
Fakt nummer 10. Fredag har og vil altid være kendt som slikkens dag. Det er der, man tager i butikkerne og køber en god stor pose blandt selv slik, for det er jo fredag. Man skal hjem og hygge, måske se en film og spise en masse fredagsslik. Det betyder, at fredag er den dag, der sælges allermest slik på. På ugens sidste 5 dage, altså søndag til torsdag, sælges der meget lidt slik, under en tiende del af, hvad der sælges på en fredag. Men nu kommer quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Først skal du lige give et shoutout til vinderen af sidste videos quiz, og det er Mester Fugl. Tillykke, Mester Fugl. Du har besvaret alle spørgsmålene fra sidste video rigtige og får nu din plads i denne video. Mester Fugl laver ikke bare én slags videoer, så du kan godt forvente alt muligt som for eksempel vlogs, søde kattevideoer, gaming og en mystisk fuglevideo. Så hvis det alt sammen lyder godt, så husk at I altid kan tjekke hans kanal ud med linket i beskrivelsen. Men videre til quizzen. Er du klar? Spørgsmål nummer 1. Hvad står M&M for? A. M&M, B. Mester Mester eller C. Mars & Murray? Spørgsmål nummer 2. Hvor meget vejede slikdelfinen? A. 1 ton, B. 1,2 ton eller C. 2,1 ton? Spørgsmål nummer 3. Hvad er danskernes yndlingsslik? A. Ferskner, B. Chokofanter eller C. Sure æbleringe? Har du alle svarene? Super! Skriv dem ned i kommentarerne, og så vælger jeg en tilfældig person med alle svarene rigtige og giver mit shoutout i den næste video. Like og subscribe for at gøre dine chancer om at vinde 3 gange større. Det bliver i hvert fald meget lettere at vinde, og så støtter det kanalen utrolig meget. Men ellers var det alt for denne gang. Jeg håber, du har nyttet at se med, og så ses vi i den næste utrolige video.